Martin Påske har jo spillet sin sidste kamp, og du har været makker med ham. Har du noget, du gerne vil sige til Lars? Nej, han er selvfølgelig skuffet lige nu, men når nu det her det er kommet på afstand, der tror jeg, at han vil huske tilbage på en fantastisk karriere og en rigtig god tid. Og han har opnået mere, end han måske havde håbet på, og han har haft en fantastisk karriere. Det synes jeg, vi skal huske ham for. Du har spillet sammen med ham jo. Hvordan var han at spille sammen med? Jamen, han er en fantastisk rolig og hyggelig fætter. Måske var det også derfor, at vi i sin tid blev splittet, fordi vi begge to var for rolige. Vi skulle have noget vildskab ind, og kan man sige, det splitt, der dengang skete, da Lars og Jonas blev sat sammen, og Jens Hægt og jeg, det har været et sundt skifte for os begge to, og det er jo nok det, vi har fået vores bedste resultater, men jeg tror, det var en rigtig god og vigtig tid, vi havde sammen, Lars og jeg, og vi lærte også meget af hinanden. Nu har du jo haft et par år i erhvervslivet, som Lars skal i gang med. Er der nogle gode råd, du vil give ham? Nej, ikke over, altså udover at nu kommer man i gang med et nyt kapitel. Det er vigtigt for at få afsluttet det her, ligesom sagt, nu er beslutningen taget, og det er en rigtig beslutning. Jeg har haft en fantastisk tid, men nu er min tid over, og så skal han i gang med noget andet, og det er jeg sikker på, at Lars også vil være rigtig god til. Okay, tak skal du have.